Velkommen til Møns Bank. Det er en bank med stærke værdier og gode relationer. Hos os handler det ikke kun om økonomi. Det handler om at lytte, kende hinanden og finde løsninger, der passer lige til dine behov. Vi tror på, at relationer skaber tryghed. At en bank skal være et sted, hvor du altid kan komme ind, sige hej og møde mennesker, der kender dig ved navn. Sådan har vi gjort siden 1877, hvor banken blev etableret. Vi bygger på ordentlighed, gode værdier, tætte relationer til vores kunder. Og den måde at drive bank på, har vi nu bragt til Køge, og det glæder vi os til. Som filialdirektør glæder jeg mig sammen med resten af teamet til at lære jer at kende. Lyt til jeres behov, giv jer den nærvær og tryghed, som vi er kendt for. I Møns Bank skal du ikke vente i ugevis på et møde, når det handler om de store beslutninger. Vi har færre kunder per rådgiver. Det giver mere tid til dig som kunde. Vores dør er åben alle hverdage, hele dagen. Og hvis tidspunktet ikke passer dig, så finder vi et, der gør. Som noget helt enestående, så har vi både privat, erhvervs- og formuerådgiver i alle vores afdelinger. Det betyder, at vi klarer det hele her i Køge. Vi er alle lokale, og det er en af grundene til, at vi rigtig gerne vil give tilbage til lokalsamfundet. Kultur, fællesskab, sociale indsatser og erhvervsliv. Alt sammen noget, som er med til at skabe trivsel i vores område. Vi er blandt andet lige blevet hovedsponsor for Køge Håndbold Elite. Tak til jer kunder for at være en del af Møns Bank. Og er du endnu ikke kunde, så kig ind for en uforpligtende snak. Vi glæder os til at se dig.